Robinspottet repræsenterer en eller anden form for skaberplads. Det her, det var den der frie legeplads. Altså for mig, der betød det, at vi fik et sted, hvor vi kunne, altså et sted, hvor vi kunne skate, og et frirum for at skabe. Vi har lavet det som kammerater, og vi har lavet det frivilligt, så det har jo ikke andet betydning, at det er i hvert fald et sted, jeg kan stå på skateboard. Robinspottet er vel i bund og grund et plateau, altså der står langs en sti. Som vi jo så har slæbt de her skateboardramper på kryds og tværs med års mellemrum. Beton på beton. I bund og grund tror jeg ikke, det er lovligt. Lidt rodet, lidt grimt. Nu er der nogen, der har ryddet op, så det er lidt mindre rodet, end det var før. Kæmpe stor skateboardramp. Bane. Skateboardstadion. Jamen, Annagade var jo et ret legendarisk sted. Det var ligesom det her sted, som, hvor alle mødtes og skatede. Altså, jeg skatede jo som teenager. Og der var der jo rygter nede i Sønderjylland, hvor jeg kommer fra, om den her store skatepark i Aarhus. Og allerede som 13-årig fik jeg lov til at tage toget ind til Annagade, fordi der var en rigtig skatepark. Sankt Annagade er jo stedet, hvor det er lavet til skateboarden, så det er jo bare et samlingspunkt. Der var træet med skaternes sko i, som de smed op i træet for. Og det var også lidt en måde at claime et sted på. Altså, det var skaternes sted, det her. Man tog ikke bare derop for at skate. Altså, hvis man havde forstuet foden, jamen, så tog man også derop for at hænge ud en gang imellem. Der blev skatet, svedt og hygget, da det årlige Sankt Annegades skateboardkonkurrence AG Contest i dag blev afholdt på Sankt Annegades skole i Aarhus. Men det bliver også den sidste. Det er sværere at finde et sted, hvor man sådan samles. Selvfølgelig er der andre steder, men det er jo ude i byen, hvor man ikke må skate i forvejen. Skaterarealet skal nemlig nedlægges i starten af det nye år. Hvorfor blev det revet ned? Byplanlægning. Det blev revet ned på grund af, at Frederiksberg skole skulle komme. Så det er vel egentlig de her kommunetræk med at lave noget super skoler, super hospitaler, super våben og masser af super ting. Men det, jeg husker som det mest ærgerlige ved det, det er, at det var faktisk det her mødested, der forsvandt på en eller anden måde. Jeg mener, der går et års tid eller sådan noget, før at vi får at vide, at der bliver bygget noget nede på havnen. Så der bliver stillet sådan et alternativ, hvor der bliver slibet noget asfalt ned. Det var sjovt nok, men der manglede ligesom lidt ramper i enderne og sådan for at få tæringen sammen. Og så blev det revet ned også. Og så havde vi ligesom ikke noget sted. Problemet har jo altid været, at vi aldrig har haft andet end Annagade. Mit indtryk er, at skaten også er blevet mere splittet siden. Vi mangler sted at skate her i Aarhus. Og så handler det jo også om, at jo, der er en skatehal i Aarhus. Men den er sgu bare lidt kedelig, altså. Vi byggede Vi bygger Robinspottet for at have et sted at stå på skateboard. Det er jo i princippet ulovligt bare at bygge en betonrampe, hvor man har lyst til et eller andet sted. Det kan man jo ikke bare. Så vi prøver på at finde ud af, hvem der ejede det her. I bund og grund tror jeg ikke, det er lovligt. Naturligt tog vi jo fat i Aarhus Kommune til at starte med. Og de dirigerede os til DSB. Og da vi fik fat i DSB, dirigerede de os til Aarhus Kommune. Så ringede vi jo tilbage til dem, og blev sendt tilbage til DSB igen. Og det endte med, at vi kiggede på hinanden og var sådan, okay, hvis de ikke ved, hvem der ejer det her, jamen, så kan vi vel godt bygge. Det er en DSB-grund, som ikke bliver brugt, og vi laver noget, der er fedt. Og så blev beslutningen ligesom taget om, at det må vi. Det må vi godt kunne tillade os at gøre. Det var rugbrødsmad og bajer, og så kørte det derudad, og der var god stemning. Og så begyndte man at bygge, og havde måske ikke så meget erfaring med at bygge i beton. I 2012 bliver der støbt en quarterpipe. Ah, fuck.
der var fucking ringe. Altså, sindssygt ringe. De fandt en gammel cykel og brugte som armering, for eksempel. Jeg tror, der var en cykel ind her, og en dåse, eller dåser i det hele taget. Alt, hvad de kunne finde, og de så kunne fylde ud. Alt det der ting, der man kunne samle, så smed man det ind i sammen med noget jord og noget, og så prøvede man det så ligesom bare frem med at døbe de her ting. Jeg kan ikke huske, hvad fanden det er, de kalder det. Altså, det er sådan et super nasty navn, de kalder den der. Og både fordi den samlede alt muligt lort, og fordi at den blev ret dårlig, så blev det til skrammelfisen. Slaskefisen, hvad fanden var det, jeg kaldte den? Det var så nasty. Ikke desto mindre, vi byggede en rigtig, rigtig dårlig quarter. Og så handlede det bare egentlig om, at nu skulle vi bygge det der, så vi kunne få noget at skate på. Dem, der bygger, bestemmer. Så der er ikke nogen spørge rundt, hvad synes de andre ville være fedt. Jeg tror, det, det her kunne være fedt, det ville vi gerne gøre. Men det kunne skate. Og det var charmen, og man havde det her åndssvage bump på vej hen til quarterpipen. Der er ikke noget strøm på rubbyspottet. Der er ikke noget vand på rubbyspottet. Så materialer, det er... Jeg har fundet den her bunke sten. Hvordan slæber vi den bunke sten? Om det så er med trillebøger og cykler, eller nogen, der har en bil og en trailer, hvordan det endelig kommer frem. Vand, tror jeg, er nogle af de første, vi har været, har vanddunke, hvilket var urealistisk. Så vi ender med at have en masse murespande, hvor vi kører til Aarhus Å, som ligger tæt på. Og tager vand derfra. Og det var pisse hårdt at slæbe det der lortevand. Så kan man fylde en spand med vand, og så kan man gå hen, og så kan man hælde over i vores virkelig dårlige betonblander, vi havde på det tidspunkt. Og så kan man nærmest gå hen og hente vand igen. Altså. Så det var bare et pisse hårdt stykke arbejde. Og kæmpe respekt for dem, der gik hen og hentede det. Det var heldigvis ikke mig. Så det er jo en ikke gennemtænkt proces. Men der bliver nødt til at være en handling, og nødt til at være en løsning, ellers går man jo stå. Det tager jo typisk hele dagen, når du har blandet det her beton her. Fordi jo længere tid du gider at ligge og glidte på det, jo bedre bliver den rampe der bare. Så jeg kan huske, vi kørte der sådan lidt i hold med dem, der nu var på arbejde. De kom så senere og tog over. Det er sindssygt hårdt også at ligge og lave det der en hel dag. Ja. Nogle gange er det fedt ikke at blive efterladt tre mand tilbage. En sen oktober aften, og alt skal ryddes op og gøres færdigt. Og... Da jeg var barn, tror jeg ikke, jeg synes, det var fedt at være spejder eller spille fodbold. Jeg var ikke særlig klar for at gå i skole. Jeg ville hellere være udenfor og lege. Jeg skatede i skole, fulgte ikke med i skolen. Skatede i frikvarteret, fulgte ikke med i skolen. Tog på Andergade bagefter og skatede der til at skrive mig og spise aftensmad. Og tog på Andergade og skatede videre, indtil jeg skulle i seng. Og så har det bare kørt på repeat i 15 år. Nu er jeg selv fra Grenaa, men begyndte at skate som 12-årig cirka. Men altså som skateboarder i Grenaa, der tror jeg, man blev set på som en weirdo. Altså, jeg kan huske en, der råbte, hvorfor fanden har du din søsters ridebukser på? Jeg bliver introduceret til skateboarding i Ikast, hvor jeg kommer fra og vokset op. Så var der Ikast Skatehal, som er den her... nedlagte gård. Jeg må så ikke komme ud i skatehallen i lang tid for min mor, da jeg startede med at skate. Fordi der var en, der havde blevet stukket ned derude. Og så gik der rygter om, at der var nogen, der var blevet tvunget til at tage stoffer derude også. Så for at jeg kunne komme derude og skate, så måtte jeg lyve om, at vi tog ned i en parkeringskælder, som vi også skatede i tit alligevel. Altså, allerførste gang, jeg stiller mig på et skateboard, det er nede i Sønderjylland. Og så var der bare den her. Der er ikke nogen, der ved, hvad skateboarding har af regler. Der er ikke nogen, der kan sige, at du skal træne sådan her. Det findes ikke. Så der var bare sådan en flok dumme børn, der løber rundt og sådan stjæler ting på de her små arbejdspladser og byggepladser, hvad fanden der har været nede i Sønderjylland, og begynder at hoppe op på det. Vi er over ved en eller anden en cementfabrik, eller hvad fanden det er. Så stjæler vi alle deres koste, fordi de skal prøve at hen over. Og vi ødelægger sammen de her koste. Så kommer de ud og siger, du kan ikke bare ødelægge vores koste. Fuck det, det kan vi. Det gjorde vi, og så løber vi. Altså, det er sådan helt dumt. Jeg havde sgu ikke noget arbejde på det tidspunkt. Og det tror jeg, det var en fællesnævner for mange af os, at vi var sgu på kontanthjælp, og havde et eller andet sted ikke noget bedre at give os til, end at bare skate og drikke øl og bygge beton. Altså, og det var ligesom det her med, at vi skulle en læreproces. Men ellers så var det bare skater, som var klar på at skabe noget. Og skulle lidt nogle udskud, tror jeg.
Yo. This is an action pack Rambo. Det er for fedt. Igen. Lav den igen. Hvad med FSR? Jamen FSR, det er et betonfirma, der bygger skateparks. Vi kommer jo til et tidspunkt dernede, hvor vi gerne vil have lukket enderne af. Fordi så kan man blive ved med at ligge og køre rundt. Det falder sammen med, at FSR er i gang med at bygge Læssøgade skole. FSR? FSR. FSR. Er jo en flok gamle drenge, der står på skateboard og har fundet ud af det her med at bygge beton. Det er fedt, og det kan man leve af. De skal så bygge Læssøgade, Golegården der, som blev lavet til skatepark. Og så er vi jo nysgerrige. Så bliver vi børn igen, der vil op og se og være først og kigge. Som skatere, så møder vi dem jo også på nogle af de andre spots. Så vi skater med dem her en gang imellem, de kommer forbi Robbie Spot og synes jo, det er fedt. Og fortæller dem jo, at vi er i gang med at bygge hernede. Og så tror jeg egentlig bare, at de er bare klar på skateboarden. Det kommer i hvert fald i spil, at de gerne vil hjælpe os. Vi samler et stort crew. Bliver der hyret en betonvogn ind, og så bliver der ellers bare fyldt op, hvad vi end har gjort klar til. Jeg havde været med til at støbe 1-2 gange før. Hvis du kan den dag, så kom ned, fordi at der er brug for hænder. Så den her dag var jeg en af dem, der havde bedst styr på det. Før har vi jo skulle lave en blanding af gangen. Man skulle lige pludselig stå og styre sådan en kæmpe stor slange fra en bil. Over i en spand, over en parcelle, hælde det over på og vente til det bliver fyldt op. Og her der blev det fyldt op på stedet. De kommer ind med sådan, vi vil gerne lukke den her ene ende af, hvor vi havde det allerførste, vi har lavet den her rigtig dårlige quarterpipe. Det var ligesom FSR-enden, og så var det vores ende i den anden ende. Så de kører ligesom som deres show. Det er ret stort, det de laver. Det er jo way beyond, hvad vi overhovedet har kunne på det tidspunkt. Men lige pludselig begyndte der bare at stå ned i fede stænger. Og det oversvømmer bare dernede. Og det er jo et kæmpe problem. Robbie Spottet har det med at samle vand, fordi der er de her betonkanter på hele vejen rundt. Ja, så skulle der jo lige pludselig meget, meget hurtigt bygges nogle telte. Fordi ellers så tørrer det her beton aldrig. Vi ender med at alle sammen egentlig kaste værktøjet og begynde at tage plader og skovle, og hvad fanden vi nu ellers har, vi kan bruge til at sådan skubbe vandet væk fra det her spot. Nu går hele vores støbning i vasken, altså. Så var den jo lige blevet våd igen, betonen, og så trak det lidt ud. Så det tog lang tid. Jeg tror, vi var færdige omkring 00:30 om natten, så vidt jeg husker. FSR, de var ligesom vores lærermestre, som kunne lære os, hvordan man skulle bygge, og hvornår vi skulle glide, og hvornår vi skulle holde pauser og sådan noget. Så det var jo sådan en ekstrem version af mesterlærer. De havde også fejre og støbe. Hvordan fandt de det? Støbevand, eller sådan noget, tror jeg. Og det var i virkeligheden bare vodka og juice, eller et eller andet, som de gik og drak. Og det er godt at have en øl ved siden af, ikke? Hvis det lige er ved at tørre lidt op, så kan den lige få en tår øl og også ramme den der. Og jeg kan faktisk huske, der var rigtig, rigtig sent på aftenen, der er vi løbet tør for øl. Og så er der en eller anden, der ringer til smeden. Han var taget hjem. Han havde trods alt kone og børn osv. Han forvarmer sig så. Og simpelthen kommer ned. Han havde en kasse øl og en flaske whisky stående. Så den kom lige ned der sent på aftenen, og så fik vi ellers taget det sidste ryk. Glaskugle, marmorkugle, og synes, den lød fedt. Yeah! Hvad så der? Hvad hedder det? Kommer du hen på Robbie? Robbie? Til flow! Nej! Nå, okay, ved du, hvornår du kommer? York to Paris, my style is like debit. Walk through the streets, get credit, I can bet it. Came from the ground, see my sound like the sewer said it. Trying to copy the drip, not duplicate it. No lyrical calisthenics, my spirit is copacetic. I breathe
yelling peace to all my Sudanese brethren. Peace up. We gon' make it work. See, we gon' make it work. I bring the soul like the streets of Southern Baptist Church. The pen game is a rifle with shooting dice by the Eiffel. Beyond rap, this terrorist connection is tribal. Ah. Had you called me in 99? Men altså ikke desto mindre, skrammelfisen. Det skal bare, vi skal have sådan, lavet sådan et plexiglas vindue, så du kan se den der cykel for evigt. Det var sindssygt godt her. Kunne det ikke være meget nej? Vi laver sådan en gravballemand vibe. Bag quarterback. Der er en tysker, som hedder Jakob Wiese, og han kommer ligesom til Aarhus. Og han er også en, der kommer med det her, som jeg synes, at beton er mega fedt. Og så har han jo et kæmpe netværk. Har været med rundt og støbe med noget, der hedder Wonders Around the World. Hvor de tager ud og bygger skatepark. I lande, hvor der ikke er en skatepark. Udsatte krigsområder og fattige områder. Så det her med at have rejst verden rundt for at bygge alverdens steder, gør jo, at han kender Gud og hver mand i hele fucking verden. Og vi begynder jo at snakke i, at vi gerne vil have bygget mere. Og så lige så starter Jakob Wiese den her Kickstarter, eller boomerang, eller hvad fanden det hedder. Og ender med at få skrabt en masse penge sammen til det. Så han får ligesom etableret sådan en sådan næste step af Robbiespottet. Og så arrangerede han de her dage her, hvor det er, at vi skulle støbe. Nu gør vi noget. Nu skal der ske et eller andet. Ja, så han går i gang med at skrive til, ja, mange af dem, han kender i hvert fald, hvis ikke alle. Så der kom hvad fra 10 forskellige lande. Der var nogen fra USA, og der var nogen fra Australien, og der var et hold fra Frankrig, og et par fra Sverige, og ja, nogle tyskere, og ligesom ham selv også. Så vi mødtes egentlig bare alle sammen derude. Man gik rundt og kiggede lidt, og prøvede at skate der lidt, og dannede sig et overblik over, hvad er det, vi godt kunne tænke os at bygge herude. Og bare, ja, nok 30 mand i alt, som i gennemsnit, der gik og arbejdede på noget. Så blev der ligesom lavet nogle tegninger, folk havde tegnet, hvad det var, de havde lyst til at bygge, for at forklare andre, hvad det var, deres idé var. Der står der lige pludselig en eller anden australier, og sådan, ej, jeg har prøvet at se det her tool, jeg har lavet, det er sådan en plastikting, som man lige kan forme copingen helt perfekt. Fuck, hvem er du? Hvad fanden laver du her? Altså, det var for sindssygt. Det var virkelig sindssygt. Så det var også bare god at hygge sig dernede og få nogle øl og lige holde en pause og skate den her quarterpipe, der ligesom var bygget i enden, ikke? Og så blev man ligesom delt ind i de her hold, sådan lidt, når jeg vil gerne være med til at bygge den der, og så skulle man selvfølgelig have det til at gå op. Altså, der betonvogne, tvangsblandere, altså der er liv allerede. Og så begyndte folk jo egentlig bare på eget initiativ at finde jord, murbrokker, stille armeringsjern. Hvad skal jeg gøre? Kan jeg hjælpe med noget? Og jeg tror, jeg bliver bedt om lige at fylde en spand med noget beton og klat på et eller andet sted over i quarterpipen. Det kan ikke gå galt, det der, så det må han ikke gerne gøre. Smid noget beton ind der, du skal kaste hårdt, altså fucking klat det der beton ind, det skal være der. Okay, og så står man der. Ej, André, du skal tage handsker på, din fucking idiot. Det er beton der, det æsser din hud. Åh, shit, man. Okay, sorry, hvor er der handsker henne? Jeg er sådan på en eller anden måde lidt vært. Samtidig med, at jeg selvfølgelig også står og hjælper med at skovle og bøje armeringsjern. Og folk tager imod mig. Og sådan, okay, André, han er tydeligvis en kæmpe idiot. Fatter ikke en skid. Men okay, han skal også lære det. Fordi han er der. Altså, vi kan bruge ham til et eller andet. Så blev det sådan lidt, okay, franskmændene, de besluttede sig for at bygge den her lidt underlige style hip herovre. Og der er pres på, og folk råber af hinanden, og nu skal du fucking huske det der, gør det der, gør det der. Og australierne besluttede sig for at bygge sådan et slappy curb manual pad, og så også sådan en helt style quarterpipe. Folk tager fri fra arbejde, eller finder en time i arbejdsdagen, hvor de hurtigt kan komme ned og kigge. Men op fra Annagade. Der var sådan to legendariske granitbænke. Dem var der en eller anden, der havde fået reddet derop fra. Så den endte faktisk med at blive copingen på den der fejlrampe der. Ja. Så der er lige et lille stykke af Annagade dernede. Og så lige pludselig, så har der bare sådan en, der er vi færdige. Nu er vi færdige. Nu skal vi fucking ikke slide os ihjel mere her. Altså nu står den her skatepark ligesom. Og så bliver der den her sådan helt sådan sindige ro. Og det fejrer vi selvfølgelig med alkohol og joints, og nogen havde fået nogle andre ting. Der bliver tændt noget bål, og kan ikke, om der bliver bestilt noget mad, eller nogen, der henter noget. Der kommer noget mad og nogle bajere, og så er der bare ro. Og så er der de her super dedikerede nørder, som lige ligger og lukker det sidste.
Altså det sidste beton, de små huller, lige inden det sådan, nu er det for sent at gøre noget ved det, der ligger han lige og pudser de sidste detaljer til. Går rigtig meget ud af, nu skal det gøres lækkert. Så det slutter ligesom rundt om det her bål her, hvor vi alle sammen bare ligger, nogen de halvsover, fordi de er pisse trætte efter at have bygget. Folk er stive og hører musik og hygger sig. Og så til allersidst, eller det bliver det så til allersidst, så er der en eller anden, der pisser i bålet. Så der kommer ligesom den her dejlige lugt af ammoniak. Og så er ikke nogen, der kommer ud og være derude længere. Og det er så der, det hele lukker. Og så søger vi ned mod Institut for X, hvor vi ligesom havde vores anden base. Og mange af dem, der boede ude ved Jakob der, så tog vi derud og festede. Jeg kan faktisk ikke huske, hvor fanden jeg selv endte der. Jeg husker, jeg var fuld af at forlade Robbie-spottet. Og så ved jeg ikke, hvad der sker. Jeg kan faktisk ikke huske det. Men altså det, der bare er fælles, det er bare den der passion for skating og for at skabe noget, tror jeg. Altså, det tænker jeg også er noget, man har til fælles, som kaster sig ud i sådan noget der. Ja, nu snakker jeg lige med Nikolaj Mors, men det rigtige Robbie-spot er ikke bare bygget af én person. Det er bygget af, som han sagde, tror jeg, 50-60 forskellige mennesker. Det tror jeg også. Det synes jeg også er vigtigt, at man får med den der, ikke? Det betyder, det, altså, det er et lejeland. Det er sådan hoppeborg for mig, ikke? Vandland for mig, uden vand. Det er også bare den måde, jeg kigger på en by på, kigger på arkitektur. Kan gå ned i gaden med min kæreste, og så stopper man lige pludselig op, og så står hun der. I starten der fattede hun ikke, hvorfor fanden jeg stoppede op der og kiggede på en eller anden dum kant, hvor nogen efterhånden lærte det. Så, nå, kigger du på skateboarding? Sådan, ja, jeg kigger lige, om man ikke lige kan lave et eller andet trick her. Så det er måden, man ser verden på. Jeg tror, der er mange mennesker, der er gode til at koble ting og steder sammen. Hvis du vil have en tatovering, så for mange siger det, hvad betyder den? Så det ved jeg ikke, det var dødning i hovedet, det så mega sejt ud. Så jeg føler ikke, jeg har det store tilknytning til Robbie-spottet. Jeg synes bare, det er fedt. Jeg vil gerne stå på skateboard. Jeg vil gerne stå på skateboard med mine venner. Jeg synes, det er fedt, at andre kan stå på skateboard. Skateboarding har givet en eller anden form for meningsfuld aktivitet i et liv, der formentlig har været jævnt kedeligt ellers. Det kan have sikkert været super højt level i World of Warcraft.